Nana, vi skal holde op, hold op. Så nu ringer telefonen. Den kan det da være. Tager du? Ja, hej. Det er Mathias. Hallo? Ja. Hallo? Nej. Det er Lana. Mathias? Ja. Kan vi gå ud og hente Claus? Hvad så? Kan du ikke lige gå ud og hente Claus? Han er herinde. Så hent ham lige. Sig det Kasper, der snakker. Det er Kasper. Nå, okay. Er det Ja, hej Kasper. Nå, jeg prøver lige at slå mig sov. Nej. Det er Nana. Og I er kommet hjem fra Fyn nu. Det er Nana. Vil du være Nana? Hun vil altså også godt lige hilse på dig. Ja, okay. Du får hende lige. Hej, Nana. Nana. Nana, så skal du sige hej. Sig hej, så. Hej. Jo. Hvad laver du? Nana. Tegner du? Nana. Tag den på her. Sig noget. Hej. Nana. Hej. Det er ikke. Det er noget. Det er det. Taler du med Nana? Hvem er det? Bare jeg skal lige have Hvem er det, Nana? Jeg skal lige have den. Ja, den er. Den er Ikke her. hvornår var det? Jeg var der. Og så sige noget. Det er ikke en tegnefilm, men Det er jeg en må med, godt det er en med se to, det er en med to drenge, der er på skattejagt. Det er en med to drenge på skattejagt. To drenge på skattejagt. Ja. Hvad er det for en skole? Claus. Jeg kan ikke lige huske det. Altså, det er ikke en tegnefilm. Det er ikke en tegnefilm. Men det kan I se, når jeg kommer herind. Skal jeg lige tale med Kasper også? Ja, 1:15. Det er fint. Kan du selv gå herop? Ja. Fordi, eller du kommer med toget, ikke? Ja. Jeg er lige oppe på Fredagskristen. Nå, okay. Men så tager du så toget fra dem, eller hvad? Ja. Okay. 1:15 er du på Valby station. Ja. Ja. Og hvis du så går hertil, fordi at Nicola, hun er på arbejde i dag, Ja. så er jeg alene med ungerne, ikke? Og Nana, hun ligger sikkert og sover på det tidspunkt. Ja. Så det smarteste er, hvis du lige går selv, ikke? Jeg kan ikke lige huske, hvad det var, den hed. Det var en Disney. Ja. Det er ikke en tegnefilm, nej. Men det kan du se, når du kommer med, ikke? Ja. Okay. Ja. Men det glæder vi os til, at det kommer, ikke? Andersen kommer sikkert også forresten. Ja. Det. Ja. Okay. Men jeg har sådan en bog, som jeg skal læse i. Jeg skal læse den færdig på mandag, ikke? Nå, okay, ja, det må du så også lige sørge for. Hvor mange sider er det? Ja. 100 sider, du skal læse det på mandag? Nå, okay, så skal jeg have det travlt. To timer for, hvad jeg læser 30. Nå, ja. Ja. Men det må du jo sikkert gøre. Men skal vi... Hvad er det, mamma? Er det Nana nu? Mamma. Ikke Nana. Skal jeg hen til dig? Skal jeg komme hen til dig? Skal Nana? Skal jeg? Så sig hej, Nana. Der. Nå, men Kasper? Du kommer bare herind, ikke? Jo. Ja, okay, smæk du bare røret på. Vi ses. Hej. Hej.